Nej, og Nico, vi skal lave en drik. Vi ved ikke helt... Altså, vi skal ikke selv drikke den. Det skal Emil. Så får vi ham til. Det går nok. Okay. Så skal vi have lidt koldskål i. Nok. Og cola, det smager altid godt, så det smager nok godt. Skal vi bare have alt i? Ja, Bare sådan en lille smule. Det bliver lækkert. Sådan der. Er det for meget? Det er flot. Det ser klamt ud. Vi skal have lidt salt i. Nej, fuck det er meget. Nico, det kan jeg ikke drikke. Hvor er du klam. Vi skal have lidt chili i. Fuck det lugter. Bare ikke så meget. Hvis den dør så. Ej, den dør nok ikke. Det kan jeg godt klare. Kan den brænder sgu da op? Og lidt agurkesaft. Okay, Jeg tror, det er eddike. Det er nok, Nico. Fej. Nico, han lige puttet peber i, selvom han ikke måtte. Se det der. Det er mælk i. Yep, vi tager lidt mælk. Okay, jeg hælder op. Den er lækker. Kakao? Ja, kakao. Okay, kakao. Jeg tror jo bare, det er kakao. Ej, lidt mere. Ej, det er for meget så. Nej, fordi han skal bare tro, det er kakao, så drikker han det. Nå ja. Nu må det smage så klamt. Det ligner kakao. Lidt chili på kanten og sådan lidt, men altså ellers. Chili skal vi ikke. Nej, vi skal have. Det går nok. Og lidt dressing. Burgerdressing. Burgerdressing. Det er nok, Nico. Det skal ikke blive for tykt. Jeg har ikke lige kæft pøl. Ja, jeg sagde det lidt. Lugter bare det der syltede agurk. Hvor lækkert. Emil! Kom! Nej, du drikker det bare. Drik, Emil. Drik. Kom nu. Du har selv sagt, at du var smager. Nej, drik nu. Der er syltet agurk i. Nej. Emil, han gad overhovedet ikke. Han blev rigtig sur, så Nico, han vil godt drikke det. Nej, Nico. Undskyld, okay, nej. Vi vil gerne. Nej, okay, vi drikker en lille slurk hver. Nej. Jo. Så går den der lugt. Okay, vi drikker en lille smule hver, Nico. Jeg gør det, jo. Nej, jeg gør det ikke. Jeg gør det. Emil, prøv lige kom. Emil, du skal drikke det. Jeg skal det. Jeg har lige drukket det. Jeg vil ikke. Han er selv på læben. Jeg har drukket det. Det smager faktisk okay godt. Kom nu, Emil. Ja. Så bare lige en lille slurk, bare lige et tungedyp. Nej, jeg har selv lige gjort det. Nico, han har gjort det. Jeg ved ikke. Før var den helt derop til, og nu er den helt dernede til. Så du kan se det. Og Nico synes bare, den smagte af koldskål. Jeg vil ikke have den. Jo, du skal. Kom. Okay. Bare lige. Emil, kom nu. Jeg har... Okay, Emil han vil ikke drikke det. Så nu gør Victor det. Nej. Okay, Nico, så gør det der. Nej, Jo, jeg gør ikke... Så gør du heller ikke det. Okay, Jeg gider ikke drikke det. jeg gør det bare. Nej, okay, men så drikker jeg nyder det. Nej. Nu, det kan man ikke. Ej, jeg kan ikke. Det er det pisse klamt, vi gør. Nej. Lad være. Det er pisse klamt. Vi kommer om lidt. Jeg vil ikke gøre det, men jeg har lige lidt citronkage her til, hvis det er for galt, så spiser han den. Og så med lidt kakao. Han er lige på toilet, men han kommer om lidt. Jeg drikker lidt her, og du skal gøre det, så kameraet kan se det. Kom. Nej, hvad skal du? Han skal bare lige ud med tyggegummi. Kom. Jeg kan ikke drikke med tyggegummi i munden. Jo, kom. Så har vi Du også... skal lige røre det der rundt, Nico. Ej, jeg tror ikke, stop. Ej, nej. Jo, ej. Ups. Ej, det var lidt sjovt. Ej, jeg tror ikke. Han spytter det ud. Du skal lige drikke lidt mere. Bare lige lidt. Så Ej, vi gør... Jo, fordi så får du helt kogt kakao. Nå, okay, du får bare kakaoen. Vil du have lidt citronmål? Ej, Nico, du spiller! Jamen. Ja. Filmer mig stadig. Ja. Du skal. Det var bare sådan, du kunne se, at du var okay. Og her har vi noget til derhjemme. Aldrig prøv at drikke det. Hvad fanden er det? Var der dressing i? Nej. Okay, lidt. Jeg tror, det der Ej, var... kunne du smage det? Kunne du smage dressingen? Nej, jeg kunne se den. Nej, det var hvid chokolade. Kunne man have prøvet noget dressing?